skal jeg style halvdelen af mine krøller med mine absolut yndlingsprodukter fra Uaja Haircare. Nu tager jeg lige lidt af deres krøllecreme her. Jeg kan virkelig se, hvor sunde mine krøller de er blevet, efter jeg begyndte at bruge de her produkter fra Uaja, som altså er silikone og sulfatfri. Det er vigtigt, at jeres hår siger den her lyd. Hvis du føler, at dit hår det er en anelse for tørt, så tager du altså bare lige din sprayflaske her, og så gør håret vådt. Nu går jeg altså videre til mousse. Og her tager jeg altså bare en god mængde og glaser lige så forsigtigt over krøllerne. Så scruncher jeg altså lige igen. Nu er jeg føntør lige, og så kommer jeg tilbage. Jeg er så spændt på det her. Ej, men prøv lige at se. Det er så vildt det her. Og mine krøller, de er virkelig dejlige og bløde, og så ved jeg bare, de holder hele dagen. Ej, men de her produkter, de taler bare for sig selv.